Der kom en soldat marcherende hen ad landevejen. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Han havde sit tornyster på ryggen og en sabel ved siden, hvor han havde været i krig, og nu skulle han hjem. Det var en dejlig by, og i den dejligste kro gik han ind. Forlangte de allerbedste værelser og mad, som han holdt af, for nu var han jo rig. Læg du dig kun roligt til at sove, lille søster. Fy, føj, fiskeøje. Kaptajn Klo stod på dækket og smilede. Velkommen ombord på Jolly Roger. Splittet dødningehoveder, slip fangerne fri. Han gik langsomt frem og fik endelig øje på 3 store døre.